Nemo 96 multiinstrumentet findes i dag i flere forskellige varianter. Hvis du er i tvivl om, hvad for et du skal vælge, så se med her. Der findes i dag 5 varianter af det populære multiinstrument Nemo 96. Forskellen ligger primært i tilslutningsmulighederne og i udvidelsesmulighederne. I den ene ende har vi det lille Nemo 96 HD. Det er jo ikke fordi det fysisk er mindre end de andre, men displayet er en lille smule mindre. Det her kan bruges på installationer for 1 fase og 3 faser plus 0 og udelukkende tilslutning via streg 5 ampere strømtransformer. Det kræver ikke nogen separat forsyningsspænding, for det tager forsyningsspændingen fra de faser, det måler på, og det leveres med pulsudgang og modbus-kommunikation. Det her instrument er velegnet til de installationer, hvor man vil have lidt mere information, end man får fra en almindelig energimåler, men samtidig man på forhånd ved, at man ikke får behov for mere end pulser eller modbus-kommunikation. Det næste instrument er Nemo 96 HDLE, som både kan bruges på 1 fase og 3 faser med og uden 0. Det tager input via 1 ampere og 5 ampere strømtransformer og kan udvides med kommunikationsmoduler for Modbus, M-bus, Profibus, LON, BACnet og Ethernet. Det smarte ved det her instrument det er, at man kan starte med selve basisinstrumentet, og så kan man senere hen udvide med en kommunikationsmodul, som man klikker ind i bagenden. Det er vores opfattelse, at Nemo 96 HDLE kan anvendes til langt de fleste opgaver, hvor man har behov for et multiinstrument. En smart feature ved HDLE-instrumentet er desuden, at det kan bestilles i en variant, der tager input via Rogowski-spoler. Det er enormt velegnet til eksisterende installationer, da man nemt kan komme ind og sætte Rogowski-spolen omkring kabler eller skinner ind i tavlen. Nu er vi nået til Nemo 96 HD og Nemo 96 HD+. De kan det samme som Nemo 96 HDLE. Man kan desuden udvides med moduler for analog output, digitale indgange, alarmrelæer eller input for PT100 temperaturfølere. Forskellen på de her to det er, at Nemo 96 HD kan måle op til 500 volt direkte på terminalerne og op til 1200 volt via spændingstrafoer, mens HD Plus går op til 690 volt direkte på terminalerne og op til 300 kV via spændingstrafoer. Nemo 96 HD Plus kan desuden bestilles i en Bureau Veritas version, som gør den velegnet til marine og offshore applikationer. I den absolute top finder vi Nemo 96 EA, der har indbygget hukommelse og løbende logger strømme, spændinger, effekter og energiforbrug. Der er desuden en løbende overvågning af spændingskvaliteten, som man har mulighed for at opfange, hvis der er problemer og korrigere for dette. Det kan eksempelvis være kortvarige udfald af spændingen på en af faserne, eller det kan være spænding, der står og svinger op og ned, eller måske endda det, der hedder flikker, som man oplever som lamperne, der står og flimrer lidt. Hvis du stadig er i tvivl om, hvilket instrument, der er det rette til din opgave, så er du som altid velkommen til at ringe til os.